Hej Karsten, nu skal du holde kursus snart her på Færøerne om skimmelsvamp, som er jo dit speciale. Hvad kan man få ud af sådan et kursus? Man kan få noget viden om, hvorfor skimmelsvampe opstår og begynder at vokse i vores bygninger. Og man kan få noget viden om, hvorfor det er et problem. Og så kommer jeg også til at beskæftige mig med, hvordan man får lavet udredninger af sådan nogle skader. Det vil sige, at man går ind og prøver at få et overblik over omfanget af skaden, og prøver at få en så præcis vurdering af årsagssammenhængene som muligt. Og på det grundlag, der laver man så en udbedringsanvisning. Kan man komme af med skimmelsvampen? Er der nogle muligheder for det? Er det ikke bare noget, vi må leve med? Både ja og nej. Vi må leve med skimmelsvampene, fordi de er alle steder ude i naturen, og det er derude, de skal være. Det, der er et problem, det er, hvis de kommer ind og begynder at vokse ind i vores huse. Det er væksten, der er et problem inde i bygningerne. Det er den, der skal være ude i naturen. Men når de begynder at vokse ind i bygninger, så er det fordi, der opstår uhensigtsmæssige fugtbetingelser forskellige steder i konstruktionerne. Og det er som regel noget, der kan løses. Afhængig af, hvad det er for en problematik, det handler om, så er der jo større eller mindre tiltag, der er nødvendige. Men i langt de fleste tilfælde, der kan det løses. Så der er håb forud. Ja. Er der stor forskel? Så nu har du været på Færøerne nogle gange, i forbindelse med nogle, hvor du har kigget på færøske skimmelsvampe. Er der stor forskel på, hvordan forholdene er på Færøerne og Danmark? Hvad du kan sådan se fra dine øjne? Ja, nu skal jeg sige, at min viden om færøske forhold er meget begrænset. Men jeg kan se, at der er nogle grundlæggende betingelser, som er forskellige fra Færøerne til Danmark. Jeres udetemperatur har en langt mindre variation, end vores har. Altså hvor vi i Danmark jo i princippet kan have temperaturer, hvis man kigger over et år, der varierer fra minus 20, minus 25 grader, og måske op til plus 30-35 grader. Den store variation, den har I jo ikke. Og det har noget betydning for, hvad det er for nogle betingelser, der opstår fugtmæssigt i jeres bygninger. Blandt andet er den som forholdsvis begrænsede opvarmning i jeres bygninger for udefra om sommeren jo med til at bevirker, at udtørringseffekten i sommerperioden er mindre heroppe, end den er i Danmark. Det er en forskel, som jeg tror har en konsekvens for jeres bygninger. Hvis man vil af med sin skimmelsvamp, hvis man har fået det, man kan mærke det på lugten måske, hvordan kan man egentlig mærke det? Der er flere forskellige måder. Lugten er en god indikator. Hvis der lugter af mug, eller det man også kalder kælderlugt, eller sommerhuslugt, så er det næsten helt sikkert, at så er det forbundet med, at der vokser skimmelsvamp et eller andet sted. I større eller mindre udstrækning. Så det er et godt, sikkert tegn. Et andet tegn kan jo være, hvis man kan se det direkte, som misfarvninger på nogle overflader, f.eks. nogle kolde overflader, som bliver misfarvet på grund af opfugtning i vinterhalvåret. Og en tredje måde at registrere det på, det er jo, hvis man flytter ind i et hus eller i en bolig, og efterhånden går og bliver og skrænter og bliver dårligere at være. Forskellige symptomer som slimhindeirritationer, vejrtrækningsproblemer, øjenkløe og hududslæt og sådan nogle ting. Det er noget, vi ser i forbindelse med det. Hvis det opstår, og det for eksempel forsvinder, når man er på ferie i 3 uger om sommeren, så kan der være en sammenhæng der. Så det er ikke bare noget, man skal leve med? Altså man har altid haft skimmelsvamp, hvad sagtens? Eller? Det er rigtigt, og jeg tror, der også er altid nogen, der har skræntet på grund af skimmelsvampe. Men altså, når man ved, at det giver de her gener, så er der ikke nogen grund til, at vi skal leve med det. Fordi det er jo noget, der forringer livskvaliteten. Og det er jo, kan man sige, det er positivt, at vi nu har en viden om, at der kan være en sammenhæng imellem vækst af skimmelsvamp i vores huse og vores helbredstilstand. Den skal vi selvfølgelig bruge, så vi får et bedre liv ud af det. Og det kan man få ved at fjerne skimmelsvampen. Der er et sidste spørgsmål. Det er en anden, du skal holde kursus heroppe, du kommer fra Teknologisk Institut, og så er der en anden underviser også, som du har samarbejdet med, som er Jon. Jon Norendal fra LBF, ja. Rådgivningsingeniør, ja, som har et godt, solidt kendskab til færøske bygningskonstruktioner og byggeskik. Og han vil deltage sammen med mig på kurset, og der vil vi så kombinere noget teoretisk baggrundsviden og noget fugtteknik med nogle konkrete sager her fra færøske sammenhæng og gennemgå dem. Ja, spændende. Tusind tak for lige den her snak. Tak skal du have. Velkommen.